Sand mod stål blev Saudi-Arabien mod Sverige kaldt. Stålet gik sejrrigt ud af den duel. Det er Martin Dahlin, og den er der. Martin Dahlin netop på hovedstød. Går selv bagom. Og der er den så. Kenneth Andersen kører selv. Og det er godt set aflevering over mod Al-Ghazayan. Men her er ikke rigtig nogen med inde på midten. Går selv. Og der er scoret. En fremragende scoring af Al-Ghazayan. Og Dahlin rykker. Og første gang til Kenneth Andersen. Og skyder mod Bjarke Stolpe, og han scorer sit andet mål. Og det er godkendt.